hedder Marie-Louise, jeg er sygeplejerske. Jeg står i medicinrummet og skal til at knuse nogle tabletter til min patient. Jeg tager handsker på, når jeg knuser tabletter, fordi der er risiko for, at jeg kommer i kontakt med lægemidlet. Jeg bruger vores pillekværn. Jeg har ligesom altid en føling af, hvor knust tabletten er. Hvis man ikke føler, at man kan mærke det, kan man lige kigge en ekstra gang. Den kunne godt lige trænge til en til. Jeg tør altid kværnen af efter brug, fordi der er risiko for, at mine andre patienter kommer i kontakt med det her lægemiddel.